hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Alfred, du scorede det første mål for yes. U17 i dag. Hvad betyder det for dig som angriber at komme på tavlen? Selvfølgelig, det er altid fedt, når man scorer jo, og der har været et par kampe nu, hvor jeg ikke har scoret, og så er det bare vigtigt at vise for mig, at jeg godt kan score og godt kan være med. Selvom det har været lidt svært på det sidste. Ja. Så er det noget, du kan bruge fremadrettet selvtillidsmæssigt, eller hvordan? Ja, præcis. Jeg tænker, det er et godt selvtillidsboost til at blive ved på lørdag med at skrue mål, og så bare fremad. Ja. Men du har jo fået stor tillid fra trænerteamet her i den her sæson. Hvad har det betydet for dig, at du har fået det? Det er selvfølgelig super fedt. Jeg kan godt lide, når man ligesom føler sig tryg og har trygge rammer, at de ligesom tror på en. Det synes jeg er virkelig fedt. Ja. Og I har nu lutter sejre i ligaen. Kan du prøve at sætte lidt ord på holdet, og hvad er styrkerne på det her Brøndby-hold? Selvfølgelig, vi har styrker overalt jo. Det er jo ikke kun, at vi har et godt angreb og så et dårligt forsvar. Det er, at vi har god målmand, godt forsvar, god midtbane, godt angreb, så der er ikke helt rigtigt noget, vi kan sende fingre på der. Skal I spille med medaljer? De er helt sjove af dem. 100%. Det er vores mål i hvert fald. Ja. Du scorede rigtig mange mål i sidste sæson, og nu har du fået hold på bylden, så U17 spiller også. Til dem, der ikke har set dig og U17 holdet spille, kan du sætte lidt ord på, hvad for en type angriber du er? Hvad er dine spidskompetencer? Min spidskompetencer er, jeg vil gerne have bolden dybt, men også at skabe plads til de andre, så det er ikke kun er mig, der ligesom er god, men jeg også hjælper de andre. Ja. Og så et flot mål med hovedet i dag. Ja. Det er sjældent, det sker. Er det det? Ja. Det er første gang, tror jeg, i min karriere, jeg skruer med hovedet. Det lignede noget, du havde gjort mange gange før, men det var det ikke. Det må jeg være ærlig. Det er ikke noget, jeg gør tit. Tak for det. Perfect. Yes.